Nå, hej og velkommen. Det her, jeg skal lave en let's play sammen med min ven Thijs i dag. Ja, vi skal spille lidt Minecraft. Og vi laver også en episode 10 i dag. Vi skal lave... I episode 10 i dag, der skal vi jo også spille med en, der hedder Sara. Hun er så ikke med i dag. Eller jo, hun kommer med i dag, men ikke lige i den her video, fordi hun er ikke med Thijs i dag. Så episode 10 kommer først kl. 5. Ja, kl. 5. Men der spiller vi noget, der hedder The Dropper i Minecraft. Det er ikke sikkert. Måske spiller vi The Dropper, det tror jeg. Det har mig og Thijs i hvert fald. Det synes mig og Thijs. Fordi det er jo en særlig, fordi det er noget rundtal jo. Men ja, vi skal i hvert fald spille lidt Minecraft i dag. Forstår det ikke, Thijs. Ja. Nu? Yes, det kan bra. Okay, har du åbnet for lagen? Ja, det har du. Ja. Okay, så ja. Det er godt, vi har lige fået wraps. Og det, så det er jo godt nok. Ja. Så sådan er herinde. Lol, du er stive, Thijs. Ja, nu kan du endelig se mig, Thijs. Hej og velkommen. Ja, Lasse han siger mig desværre som Steve stadigvæk. Jeg ved ikke hvad der sker, men jeg kan i hvert fald godt se Lasse normalt. Lasse siger mig som Steve, men jeg er rigtig klar lige at og hvad sker der? Thijs han filmer også lige nu, så. Sådan her ser jeg faktisk ud. Sådan her. Sådan ser jeg ud bagved, og sådan her ser jeg ud foran. Men ja. Så ja. Det bliver fedt i dag, mig og Thijs, vi laver jo sådan det er fordi, der kommer en episode 10 i dag. Så det fortæller du bare, Thijs. Men det her, det var altså kun i 15 minutter, som det plejer. Det er på grund af, at vi bruger ikke lige wraps i den her episode. Det gør jeg så, men ja, det gør Lasse, men jeg bruger ikke wraps nu, for at det er sådan lidt normalt, og jeg vil gøre mere end se på det samme. Men enten skal de hjælpe mig med noget ved YouTube og nogle ting, for at